Hej. Mit navn er Jens Cassiopeia. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at tale med dig. Fra mit hjerte til dit hjerte. Ikke noget store overskrifter. Ikke nogen stadium pitches. Ikke nogen store statistikker og kloge ord. En mands hjerte, der taler til en anden mands hjerte, en anden kvindes hjerte. Når jeg kigger ud på verden og ser en masse mennesker leve et liv, som jeg tænker, at det er ikke deres drømmeliv. Og når jeg har rejst rundt omkring i verden, så er det heller ikke min opfattelse, at de fleste mennesker her på kloden, de lever deres drømmeliv. Det ser ud til, at de fleste mennesker, de enten kæmper sig igennem hverdagen, eller de lever sådan en stille desperation, hvor de ligesom bare har accepteret, at jeg skal gå på arbejde fra her til her, for overhovedet at kunne leve. Så det ligner, at de fleste mennesker, de overlever og ikke lever. Det synes jeg bare ikke, jeg har lyst til at bruge mit liv på. Jeg synes ikke, at andre mennesker skal bruge deres liv på det. Jeg synes, vi skal alle sammen bruge det på at leve vores liv, i stedet for bare at overleve vores liv. Og årsagen til, at jeg ikke laver alt muligt mærkeligt flamboyant, og hopper og springer og danser og store overskrifter og kæmpe statistikker, og en masse kloge mennesker, der bakker mig op, det er bare det er ikke det handler om for mig. Det handler bare om, at det er mit hjerte vil gerne ud, og det vil gerne nå ud til dit hjerte, og sige, at jeg tror, vi gør en forskel. Jeg tror sagtens, at 7 milliarder mennesker kan leve her på kloden, hvor vi alle sammen lever vores drømmeliv, hvor vi alle sammen synes, vi gør en forskel, og vi alle sammen forfølger vores drømme, og bruger tiden på det, vi virkelig værdsætter. Det tror jeg helt klart er en mulighed, og ikke bare tror jeg på det. Jeg har skabt United Mankind Action, der simpelthen har som hovedformål at skabe en verden, hvor 7 milliarder mennesker er lykkelige og lever det liv, de drømmer om, og alle sammen med til at gøre en forskel. Hvor vi tager en aktiv del i evolutionen, og ikke bare for vores egen skyld, men også for hele planetens skyld, for alle dyr, der er her på planeten, for alle planter, der er her på planeten, og for rødhåret som mig selv, for kvinder, for mænd, for folk fra Afrika, for folk fra Asien, for folk fra USA, for Rusland. Vi er alle sammen, vi er en familie, vi er en landsby. Og jeg kan ikke isolere mig for noget. Jeg har en sød datter, og en rigtig sød lille dreng. Og jeg vil rigtig gerne give dem noget at vokse op til, og pt. Er jeg ikke særlig tilfreds med den verden, jeg har skabt til dem. Og jeg ved godt, at jeg måske ikke er en eneste, der har skabt den, men sammen har vi jo alle sammen skabt en verden, vi lever af. Jeg tror, vi gør meget bedre end det. Hvis vi kigger rundt omkring i verden, jeg er rimelig sikker på, at jeg ved i hvert fald for mig selv og for alle dem, jeg kender, at der er ikke nogen af dem, der har bedt om krig. Der er ikke nogen af dem, der har bedt om terrorister. Der er ikke nogen af dem, der har bedt om lidelser. Der er ikke nogen, der har bedt om voldtægter. Der er ikke nogen, der har bedt om masseødelæggelse af menneskeliv og naturressourcer. Der er ikke nogen, der har bedt om kæmpe naturkatastrofer. Der er ikke nogen, der har bedt om børscrack. Der er ikke nogen af de 7 milliarder mennesker på kloden, tror jeg. Det kan godt være, der sidder på stykker, og det er der højst sandsynligt, der har det fint med det, men jeg tror også, at størstedelen af det tænker, at det er ikke det, vi vil i vores liv. Og der er det ligesom slået mig, hvis der er 7 milliarder mennesker her på kloden, som lever et liv, de ikke rigtig har lyst til, og er med til at forme en verden, som de ikke har lyst til. Hvad nu, hvis vi alle sammen, i stedet for, begyndte at leve det liv, vi gerne ville, og gik efter de mål, som vi gerne har til sammen. Og det er højst sandsynligt ikke lige præcis det samme, men jeg tror, der er en masse grundlæggende træk, som vi sagtens kan arbejde sammen om. Og hvis vi alle sammen arbejder sammen imod det, vi gerne vil have, så kan vi skabe en verden, hvor vores drømme og vores håb og vores visioner og alt det gode, vi godt vil have her i livet, det vi fokuserer på, det vi arbejder hen imod. Og så tror jeg faktisk sagtens, at vi kan have en verden, hvor der er energi til alle, der er mad til alle, der er rent drikkevand til alle, der er natur nok til alle, både alle mennesker og alle dyr. Og jeg siger ikke, at vi skal gå tilbage til stenalderen, det tror jeg ikke på. Jeg er stor tilhænger af moderne teknik. Og jeg er sikker på, at vi sammen med moderne teknik og gamle stenaldermetoder og rent naturlige metoder, vi kan kigge på naturen og se, jamen, bare i vores menneskekrop er vi 90 trillioner celler, som lever fint harmoni og balance. Så mange mennesker er vi slet ikke på kloden. Men vi kan ikke, vi indtil videre ikke formået det, men det tror jeg godt, vi kan. Og jeg tror, vi er på et tidspunkt i tiden nu, hvor det faktisk er muligt
at leve et liv med mening i for os alle sammen. Et liv, hvor vi alle sammen gør en forskel, som jeg tidligere har sagt, og et liv, hvor vi er med til at løse verdens største problemer. Og faktisk tror jeg, at de fleste af verdens største problemer vil forsvinde rimelig nemt. Som Albert Einstein engang sagde, at man kan ikke løse de problemer, man har fra samme niveau, som de er skabt på. Og der mener jeg simpelthen, at hvis vi alle sammen løfter os op og siger, hvad vil vi gerne med vores liv? Og derefter begynder at forfølge det i samlet flok, så er vi så stærke. Og så er vi så har vi ikke rigtig noget modstand, fordi vores modstand kommer fra os selv, og fra de systemer, som vi er en del af. Og de eksisterer ikke uden os. Så er jeg rimelig fortrøstningsfuld. Men stadigvæk så lider jeg, når jeg kigger ud i verden, og jeg lider, når jeg kigger på mit eget og på andre folks liv, og ser, jamen, det meste af det tid, vi bruger nu, det bruger vi ikke på det tid, vi brænder for. Det bruger vi ikke på det bruger vi ikke på hvad vi elsker mest. Vi bruger det på at overleve, og på at kæmpe, og på at bare komme igennem dagen, så vi kan komme igennem det i morgen også. Så vi på et tidspunkt har weekend, eller har ferie, eller skal se en landskamp, eller drikker os fulde, eller hvad nu vi gør. Meditere, eller til vi får en pause, hvor vi bare kan nyde livet. Hvad om vi ikke bare alle sammen nød 7 milliarder mennesker, der nød livet hver dag. Jeg siger ikke, at der ikke er op- og nedture. Jeg siger ikke, at der er modgang og medgang. Jeg prøver ikke at sige, hvad der er rigtigt og forkert. Jeg har den vision, at vi 7 milliarder mennesker kan leve et liv, der er helt anderledes end det her. Vi kan nå ud over vores vildeste fantasi og vores vildeste drømme. Hvis vi begynder at arbejde sammen som den enhed, vi er. Og jeg mener ikke sådan en enhed af kød og blod, men helt konkret, at hvad der sker her på kloden, så påvirker det mig, det påvirker mine børn, det påvirker mine børnebørn. Og jeg har ikke nogen børnebørn, men forhåbentlig kommer de en dag. Og vi bliver alle sammen påvirket af hinanden. Og på den måde er vi også i stand til at kunne påvirke hinanden. Og med moderne medier, så tror jeg også, vi kan nå ud meget, meget hurtigt til andre mennesker og sige, jamen, fra mit hjerte til dit hjerte, hvad vil du? Hvad vil du gøre med dit liv? Hvad kan du parat til at dedikere dit liv til? Hvad kan du parat tænke dig at bytte i stedet for dit liv? Altså, for det er jo det, vi gør hver dag. Hver dag, der bytter vi vores liv med noget. Og for de fleste mennesker, så bytter de dem med trivialiteter og pligter. Og der er ikke noget galt med pligter, og der er ikke noget galt med trivialiteter, men hvis det er det, man vil, men det tror jeg ikke, det er det, vi vil. Så jeg satte mig for at samle 100 af de klogeste, mest visionære, mest indflydelsesrige folk. Fordi jeg tror, ligesom os, ligesom dig, ligesom mig, eller, så vil de det samme. De vil også gerne være lykkelige, de vil godt gøre en forskel. De vil godt leve et meningsfyldt liv. Og sammen med dem, og sammen med jer, sammen med mig, sammen med resten af verden, simpelthen bare skabe den verden, vi gerne vil have. Jeg tror ikke, det pøser til os alle lang tid. Jeg tror ikke, vi taler ud i 2050 eller endnu længere ude for at finde ud af, hvordan verden kan være. I teorien, så hvis vi alle sammen beslutter os for, at vi ikke vil have krig, så kunne alt krig slutte i morgen. Det er en beslutning, der skal til. Jeg er med på, at der er en masse systemer, der opretholder det. Der er også en masse mennesker, som tjener penge på det, som er imod det. Så jeg siger ikke, at alle er med på det her. Men jeg er rimelig sikker på, at selv dem, der sælger våben, og selv krigsherrer rundt omkring i verden, som opfører sig på måder, som jeg for eksempel synes er forfærdeligt, er jeg sikker på, at de gør det for en helt klart årsag. De har nogle tro-mekanismer, de har nogle paradigmer, som gør, at de følger, og de synes, at det er retfærdigt, det de gør. De synes, de gør det for en værdig sag. Og jeg er sikker på, at i teorien vil de bare gerne være lykkelige, og det er derfor, de forfølger de ting, de gør. De vil gerne være lykkelige og leve de vil gerne sikre deres kære mod vold, mod andre ting og sager. De vil godt sørge for, at de lever i rigdom. Men jeg tror, at der er rigdom nok til alle. Og pt. har vi alle de ressourcer, der skal til. Så som sagt, jeg tænker mig at samle de 100 mest kloge mennesker, mest indflydelsesrige, mest visionære, tænkere, forskere, alt inden for videnskab, østens mystik, forretningsmænd. Sige, hvordan skruer vi sådan en organisation sammen, som kan give os en verden, som vi drømmer om, og derefter tage os til næste skridt. Og jeg ser det lidt ligesom en larve, der bliver til en sommerfugl.
det er gennem et flot ord som metamorfose, eller noget den stil. Jeg kan ikke helt udtale det måske. Og der ser jeg godt, at vi kan gøre det samme for menneskeheden. At vi nu er et sted, hvor vi faktisk har mulighed for at sige, jamen, før vi var en larve, og nu vil vi gerne være en sommerfugl. Og med en sommerfugl, jamen, så er larvens problem forsvinder. Og jeg tror også, vi vil opdage vores største problemer og vores største udfordringer. De forsvinder, og vi så i stedet kan bruge tid på at udvikle os og komme ud, hvor min fantasi ikke rækker. Og det glæder jeg mig til. Jeg glæder mig til at komme ud, hvor min fantasi ikke længere rækker. For jeg kan sagtens se en verden i fred. Jeg kan sagtens se en verden, hvor der er energi. Gratis energi til alle. Jeg kan sagtens se en verden, hvor der er mad nok til alle. Og det er den her verden, og vi skal ikke dræbe halvdelen af jordens befolkning, og der er så mange andre ting, vi skal. Lige nu, som den er lige nu, så er alt perfekt. Vi får, hvad vi gerne vil have, men er det det, vi gerne vil have? Det har jeg så tænkt mig. Jeg stiller spørgsmålstegn ved det, og jeg handler på det, fordi det har jeg valgt at dedikere mit liv til, og det synes jeg giver mening, og jeg kan ikke se, hvad jeg skulle lave med mit liv. Selv få et meningsfyldt liv, og sørge for, at mine børn får et meningsfyldt liv, og sørge for, at dem jeg elsker får et meningsfyldt liv, og sørge for, at kloden omkring mig er levende. Også få lov til at leve og trives. Jeg tror, at evolutionen kommer igennem systemer, der trives og udvikler sig i samspil. Og det er United Mankind Action.